Her der ser vi direkte billeder fra Eigtveds Parkhus, hvor sundhedsmyndighederne om kort tid vil orientere om deres planer for vaccinationsindsatsen af børn mellem 5 og 11 år. Ja, velkommen til en ekstra TV-avis. I dag så bliver vi formentlig klogere på Sundhedsstyrelsens planer for at udvide vaccineindsatsen mod corona til børn helt ned til 5 år. Og hvis vaccinen til den aldersgruppe altså bliver godkendt af EU-kommissionen og anbefalet af Sundhedsstyrelsen herhjemme, så vil det altså betyde, at forældre til ca. 400.000 børn skal tage en beslutning. Og den beslutning, den kan jo både blive let for nogen, og den kan blive rigtig svær. Så velkommen til Peter Qvortrup Geisling. Så. Inden vi taler om fakta, fordele og ulemper, så vil jeg også lige høre, fordi EU-kommissionen har nu endnu ikke godkendt vaccinen her. Så hvad kan de egentlig sige til det her pressemøde? Jamen, jeg tror, de har en forhåndsindstilling om, at sådan kommer det til at gå. Ikke? Så det her, det bliver Sundhedsstyrelsens holdning til, at der er flere fordele end ulemper ved at vaccinere børn fra 5 til 11 år i den situation, vi står i nu. Og der kan man sige, hvis man virkelig skulle tage magiterningen af den her svære problemstilling. Vi har stået med mange problemstillinger de sidste 19 måneder omkring corona. Det her, det er måske en af de aller sværeste. En af dem, der kommer til at dele landet aller mest, i hvert fald børneforældrene aller mest, så er det jo i virkeligheden, at når et barn mellem 5 og 11 skal tilbydes den her vaccine, er det så bedst for barnet at få vaccinen, eller er det bedst for barnet at få sygdommen, altså at blive smittet? Det er faktisk det, der er hele omdrejningspunktet, fordi debatten handler jo om, jamen vaccinerer vi de her børn, fordi de har glæde af det, eller vaccinerer vi de her børn, så de ikke kommer til at smitte forældre og bedsteforældre, og dermed stiger trykket på de danske sygehuse. Og for nogen vil netop det jo være et dilemma. Peter, lad os lige komme ind til vores kollega Anders Heisel inde i Eigtveds Parkhus, som altså kommer til at følge det her pressemøde for os. Anders, ved vi hvem der deltager? Ja, det gør to personer. Det gør Lars Bo Nielsen, direktør i Lægemiddelstyrelsen, og vicedirektør i Sundhedsstyrelsen, Helene Probst. Og det er et lidt andet hold end det hold, der præsenterede anbefalingen om vaccinen til de 12-15 år i sommer. Det var Søren Brostrøm, altså direktør i Sundhedsstyrelsen, og Claus Birkelund Johansen, som er formand for børnelægerne. Og det pressemøde var lidt aparte, fordi at børnelægernes formand i hvert fald ikke fuldtonet gik ind for en klar anbefaling, men gerne vil vente til, at der var flere data, og det skabte lidt forvirring. Det er altså et andet hold, og et rent myndighedshold, der præsenterer Sundhedsstyrelsens anbefalinger her i dag, efter at EMA i går anbefalede at tage den her vaccine i brug til børn mellem 5 og 11 år. Tak, Anders. Vi er lutter øre, og så vender vi til dig så snart, at de ankommer. Og nu skal vi altså videre til en af vores andre kollegaer. Det er dig, Trine Dam. Fordi jeg kan forstå, at du har fanget nogle forældre. Det har jeg. Står ved Gistrup Skole lidt uden for Aalborg. Og her er forældrene i gang med at hente deres børn hjem til weekend. Og dem, jeg har nået at tale med indtil videre, jamen de er overvejende positive over for eventuelt at skulle lade deres børn mellem 5 og 11 vaccinere. Men de har altså også nogle tvivlsspørgsmål og nogle tanker, der gør, at de måske lige skal hjem og snakke om det her over weekenden. Men I kan prøve at høre, hvad en af dem, jeg talte om, sagde lige før. Jamen, jeg tænker, så længe at der er støtning, og det er undersøgt fra deres side af, så vil jeg da slutte mig til. Vil du også gøre det, selvom det jo er for samfundets skyld og ikke for din datters? Altså, jeg tror, det er noget, mig og min mand, vi skal have en snak om. Vi har allerede snakket en lille smule om det, men jeg tror, det er noget, vi skal snakke mere om, hvis det bliver en realitet i hvert fald. Er det noget, der gør en forskel for dig, det her med, at det ikke er for hendes skyld, men i virkeligheden for... En lille smule, synes jeg. Fordi vi passer jo stadigvæk selv på, i forhold til, hvor vi begår os hen med afstand og sprit og alle sådan nogle ting, netop fordi vi også har ældre, der i vores familie, som er i risiko for at kunne få et slemt forløb, hvis de bliver smittet med corona. Så jeg synes, der er flere ting, der skal vejes op, i hvert fald, hvis man vælger at få vaccinen til de så små. Ja, flere ting, der skal vejes op. Det er jo så rigtigt, som hun siger, det er jo netop også det, du kom lidt ind på. Vi skal lige have uddybet noget mere. Hvad taler for, at man som forælder skulle vælge på sine børns vegne at få dem vaccineret mod corona? Der er nogle få børn, der er født med kroniske sygdomme, f.eks. kroniske lungesygdomme og den slags. Der ved vi, den risikogruppe, der er det en god idé, at de børn mellem 5 og 11 år, der er der, at de bliver vaccineret. Det, der også taler for, det er jo, at børnene på mange måder, de her 400.000 børn mellem 5 og 11 år, at de er på mange måder lokomotivet for coronapandemien i Danmark i dag. Det er dem, der smitter forældre og bedsteforældre, der så bliver indlagt osv. Så ved vi også, vi har nogle tal fra USA og Israel.
ikke så mange tal, men vi har nogle erfaringer fra USA og Israel, og der har man ikke set andre bivirkninger end dem, vi kender fra voksne. Børn skal have cirka en tredjedel, eller ikke cirka, men de skal have en tredjedel af den dosis, voksne får. Og så er jeg også temmelig sikker på, at man kommer ind på noget med, at jamen, vil det her, hvis børn mellem 5 og 11 bliver vaccineret, er det så færre skolelukninger og den slags? Altså kan man bedre børnenes mentale helbred, sådan at børnene også får noget ud af at blive vaccineret? Det, der jo så taler imod, det er jo det her med, jamen er det for samfundets skyld? Er det slet ikke for børnenes skyld i virkeligheden? Sådan rigtigt, hvis nu vi skal være helt ærlige. Og så er jo også det der med, og det er måske den allervæsentligste årsag, det havde været rart, Claus Birkelund havde været med i dag, formanden for børnelægerne, fordi er der en teoretisk risiko for nogle langsigtede bivirkninger? Der gælder et helt særligt forsigtighedsprincip, når det handler om medicin og vacciner over for børn. Vi har helt særlige forsigtighedsregler på det område historisk set. Er det her gået for stærkt? Der kommer en hissig debat de næste 14 dage på det område. Ja, nu nævner du ham jo selv, altså formanden for Danske Børnelæger. Nej, han er ikke med i dag, men vi havde ham i TV-avisen i går, og i går der spurgte vi altså formanden for de danske børnelæger, Claus Birkelund Johansen hedder han, hvad han mener om, at EMA nu har blåstemplet vaccinen til børn, altså helt ned til 5 år. Lad os prøve at høre, hvad han sagde her. Det betyder, at vi som børnelæger kan begynde at tilbyde en godkendt vaccine til de børn, som er i risiko for at få alvorlig sygdom ved covid-infektion. Vi kan også tilbyde vaccine til de børn, der har sårbare forældre og bedsteforældre. Det kan være forældre med kræft eller bedsteforældre, der er i behandling med kemoterapi og på den måde har svært ved at danne immunitet over for covid. Hvad kommer det her til at betyde for danske børn ned til 5 år? Ja, det er svært at vide, indtil nu kender vi jo ikke Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Så umiddelbart så må vi jo afvente deres beslutning i morgen. Men skulle man vælge at vaccinere den her gruppe af børn, så er det jo vigtigt at lægge vægt på, at så vil man gøre det for at opnå immunitet i samfundet. Sunde og raske børn i den aldersgruppe vil ikke blive syge, hvis de bliver smittet med covid. Og du har tidligere været skeptisk over for at vaccinere børn, men er der gået nok tid nu til, at du ser anderledes på det, eller hvordan? Altså for os er det jo rigtig vigtigt, at når man tilbyder en vaccine til børn, som er sunde og raske, og egentlig ikke er i risiko for at udvikle alvorlig sygdom mod den sygdom, man vaccinerer mod, at vaccinen er sikker. Og den viden, vi har om vaccinen i dag, med baggrund af de studier, der er lavet, og den erfaring, der er i de 12-15-årige, så må man sige, at vi har en principiel bekymring, men vi har nok ikke nogen reel bekymring for, at der opstår alvorlige bivirkninger. Men altså, de tal og erfaringer, som vi har, som du siger, jamen, de er begyndt at vaccinere helt ned til 5-årsalderen i USA og Israel. Men det begyndte de først på i starten af november, Peter. Ja, så lang tid er det ikke siden at lægge mærke til, hvad Claus siger her. En principiel bekymring. Og den principielle bekymring, den ligger jo i det der med, at der gælder simpelthen heldigvis i Danmark helt særlige forsigtighedsregler, når det handler om medicin og vacciner til børn. I 2009, seneste pandemi, vi har haft med influenza, der vaccinerede vi i Danmark med Pandemrix-vaccinen kun ned til, altså for 65 år og op efter. Vi vaccinerede ikke yngre, og det gjorde man af et forsigtighedsprincip. I andre nordiske lande gjorde man det modsatte. Der vaccinerede man yngre mennesker, og der så man så i årene efter en del tilfælde af den sygdom, der hedder narkolepsi, hvor man falder i søvn osv. Det var en bivirkning, man ikke havde set i undersøgelsen. Og det er bare, vi er nødt til at få svisken på disken, og her i DR, der holder vi jo kun med demokratiet. Vi har jo ikke nogen holdning til, om børn skal lade sig vaccinere eller ej. Vi er bare nødt til at få alle fakta på bordet, og der gælder altså særlige regler med børn, så det bliver en debat, der kommer til at køre. Og det er også mærker fra børnelægernes side. Nu Claus Birkelund er meget, hvad skal vi sige, lojal over for sine kolleger, og er en paraply for børnelægerne som sådan, men jeg hører ganske voldsomme diskussioner børnelægerne imellem. Altså er fordelene større end ulemperne, når det handler om at vaccinere børn fra 5 til 11 år. Og netop hvis de står og diskuterer det faglige grundlag, så vil der jo sidde en masse forældre og tænke derhjemme, jamen hvad søren skal jeg så gøre? Ja. Hvad ved vi i forhold til smittebærer? Altså hvad kan det reelt gøre en forskel, hvis børn i denne aldersgruppe kommer ind og bliver vaccineret? Vi får nok tallene nu her. Jeg har ikke set tallene på, hvad er det præcis, man forventer, at vaccinering af børn fra 5 til 11 år vil kunne give. Men det er altså det der, hvad skal vi sige, den der driven pandemien i Danmark, hvor man jo også skal huske på, at det her handler om andet end sundhed. Nu taler vi jo kun sundhed, og vi taler om børn, og vi taler om en måske bivirkning og måske ikke bivirkninger. Men i virkeligheden er der tre elementer i de streger, der bliver slået hele tiden. Det ene det har med sundhed at gøre, det andet har med økonomi at gøre. Altså det at holde samfundet åbent.
politikerne fra en bred side i Christiansborg vil jo gerne have, at man kan holde Danmark åben i den her vinter. Og det tredje, det er så den enkeltes ret, i det her tilfælde, de enkelte forældres ret, til selv at bestemme over deres børn. Så alle tre dele er faktisk rigtig vigtige, når man slår stregerne, ikke? Og hvad med i forhold til, altså, fordi børnevaccinationsprogrammet, der er der jo mange af os, der gladeligt tager vores børn ned til det, ja, og bliver stukket. Hvad er forskellen? Er der, du går ind, mener, at vi går ind og bryder det her forsigtighedsprincip, fordi børnevaccinationsprogrammet er jo hensyn kun til børnene? Ja, det er den ene del af det, men der findes faktisk også vacciner, som jeg husker det, når vi vaccinerede mod polio i Danmark, altså de seneste år, så var der ikke polio i Danmark, så var det af hensyn til poliopandemien, eller epidemien, eller hvad skal man sige, polioinfektionen globalt set. Vi vaccinerede faktisk i Danmark af hensyn til børn uden for Danmark. Sådan var det på det der område. Men ja, altså det er jo de der overvejelser, man hele tiden skal gøre sig med fordele og ulemper og ting og sådan. Og jeg tror bare, at nu får vi noget ekstra viden nu her, og jeg er temmelig sikker på, at Sundhedsstyrelsen vil gå frem og sige, at ja, vi tilbyder det her, vi finder flere fordele end ulemmer. Men det her, det er et godt eksempel på, at der de næste, i hvert fald 14 dage, vil køre en del debat frem og tilbage. Forskellige eksperter byder ind med deres holdninger, sådan at man i et demokrati som forældre kan tage en god beslutning om ikke så længe. Og for at tage det gode beslutning, Peter, altså her om ganske kort tid, så vender vi ind til Eigtveds Parkhus. Hvad mangler du at få svar på, altså få data om, for at du tænker i hvert fald, det kunne hjælpe nogle forældre med at tage den her beslutning? Ja, altså vi skal være sikre på, hvad tallene er. Og det er jo det, Lars Bo fra den nye direktør i Lægemiddelstyrelsen vil sige noget om lige nu. Hvad er det for nogle videnskabelige data, der ligger til grund for den her anbefaling, man nu kommer med? For det regner i hvert fald med, det bliver. Det kan selvfølgelig også være, at de regner at sige, eller de vælger at sige, nej, vi har gået det hele igennem, vi dropper det her. Det kan man ikke afvise, men det er ikke det, vi regner med. Men nogle flere data på fordele og ulemper, og så også bare følge debatten. Fordi du ved, efter de her pressemøder, der ser man jo tit sådan ligesom en bølge af debat i medierne. Stort set samtlige platforme, medieplatforme i Danmark, følger den her problemstilling. Alle mulige eksperter byder ind med deres input, og så ender vi med en eller anden fornemmelse i løbet af en 14 dage. Hvad er fordele og ulemper? Så kan den enkelte forældre selv tage en god beslutning. Fornemmer, eller forventer du, at den her debat den bliver større, så at sige, ja, fordi det netop er, ja, børn og så unge børn? Det gør den. Altså det der forsigtighedsprincip, og så det der med, at det nok mest er hensyn til belastningen af sundhedsvæsenet og det at kunne holde samfundet åbent. Ja, det her det er en mere kompliceret og skrappere debat, end det vi faktisk har haft indtil videre i forbindelse med corona. Hvis vi så hører fra Sundhedsstyrelsen, altså, de er egentlig klar lige så snart, at EU-kommissionen giver deres go på det. Kan vi så forvente, at det rent faktisk skulle rykke noget i forhold til at få smitten ned i samfundet denne her vinter? Ja, det tror jeg, fordi altså, EMA er kommet. Og Peter, nu kommer jeg desværre til at afbryde dig, for nu skal vi altså ind til Eigtveds Parkhus. Hør, hvad de siger. Velkommen til pressemødet. Vi har indkaldt jer til det her pressemøde, fordi at Sundhedsstyrelsen har besluttet at anbefale covid-19-vaccination til børn mellem 5 og 11 år. Med mig der har jeg Lars Bo Nielsen fra Statens Serum Institut. Og Lars Bo han vil fortælle om godkendelsen af den her vaccine lige om lidt. Jeg selv hedder Helene Props. Jeg er vicedirektør i Sundhedsstyrelsen, og jeg vil fortælle noget mere om begrundelsen for, at Sundhedsstyrelsen anbefaler den her vaccination til børn i Danmark. Som I ved, har der også i løbet af dagen kommet noget ny information om en ny virusvariant fra Sydafrika. Og derfor har vi også inviteret Thyre Grove Krause fra Statens Serum Institut, og Thyre vil, når vi er færdige med at orientere børnene, så vil Thyre fortælle om, så give sineste status i forhold til den her variant. Og I vil kunne komme til at stille spørgsmål til både det ene og det andet. Men allerførst så vil jeg sige, at jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi nu har en godkendelse fra EMA og også fra EU-kommissionen af vaccinen til børnene mellem 5 og 11 år. Det har vi brug for. Sundhedsstyrelsen har lavet en meget, meget grundig faglig vurdering af beslutningen bag det her, og det vil jeg kunne sætte nogle flere ord på i dag. Men først og fremmest så står vi stadigvæk midt i en epidemi. Vi står i en historisk sundhedskrise,
Og vi synes allerede, at den har varet måske lidt for længe, men i hvert fald rigtig længe. Den sidste tid har vi set en bekymrende stigning i smitte på sygehusene. Vi har set, at indlæggelsestallet er steget fra 400, under 400 i sidste uge til over 400 i denne her uge. Vi har også set stigende smitte blandt børn. Og den stigende smitte, som vi har set blandt børn, den skyldes både en mere smitsom delta-variant, den skyldes det åbne samfund, og den skyldes, at vi er gået ind i efteråret. Vi ønsker alle sammen at bevare et åbent samfund, og vi sætter rigtig stor pris på, at vi har fået vores hverdag tilbage. Og det helt afgørende redskab i forhold til at bevare det åbne samfund, modstå epidemien, bevare hverdagen, det er fortsat vaccinerne. De vacciner, vi bruger i Danmark, de her messenger-RNA-vacciner, det er nogle helt fantastisk gode vacciner. Men de er altså ikke perfekte. Og det er sådan, at man, selvom man er vaccineret, godt kan blive smittet. Og for at undgå, at alt for mange af dem, som er særligt sårbare, som har en høj alder i vores samfund, så er vi simpelthen nødt til at reducere smitten i samfundet. Immunitet i samfundet, det opnår vi ved primær vaccination, og der er vi altså rigtig godt med i Danmark. Nu er vi oppe på 89% tilslutning, og vi regner med, at vi kan nå de 90% inden længe. Ved revaccination kan vi også få noget øget immunitet, og i går anbefalede vi, at alle over 18 år revaccineres. Men det er desværre ikke tilstrækkeligt for at holde kontrollen med epidemien. Vi har simpelthen brug for mere immunitet i befolkningen. Vi har brug for at undgå, at smitten går fra børnene til forældrene til bedsteforældrene. Vi har set, hvordan epidemien har udviklet sig i de seneste måneder, og vi har set, hvordan rigtig mange børn i de seneste måneder er blevet smittet. Vi har simpelthen brug for mere immunitet blandt børnene. Vi har foretaget en meget grundig faglig gennemgang i forhold til vaccination af børn, og vi har i dag, jeg vil tro, den allerede ligger der nu, lagt et notat, et langt notat frem, så man kan gå ind og læse på Sundhedsstyrelsens hjemmeside, hvor vi redegør for baggrunden for beslutningen om at anbefale vaccination af børn mellem 5 og 11 år mod covid. Men en forudsætning for, at Sundhedsstyrelsen har kunne lave den her anbefaling, komme med den her anbefaling i dag, det er, at det er en vaccine, der er godkendt. Og det vil Lars Bo Nielsen fra Lægemiddelstyrelsen fortæl os noget mere om. Tusind tak. Jeg kommer fra Lægemiddelstyrelsen, hvor jeg er direktør. Der er vores primære mål at sikre, at den vaccine, vi bruger i Danmark, virker og ikke har uønskede bivirkninger i en nævneværdig grad. Det er vores vigtigste mål at stå værn om patientsikkerheden. I dag så har vi i virkeligheden en skelsættende begivenhed i epidemi. Udviklingen, inden vi nu får et nyt våben. Vi får nemlig en godkendelse af vaccinen til børn mellem 5 og 11 år. Den vaccine, der er tale om, det er, som Helene Probst sagde, det er messenger-RNA-vaccinen. Det er den samme vaccine, som den største del af den voksne befolkning har fået. Det er den vaccine, som de unge mellem 12 og 15 år har fået. Vi kender den rigtig godt. Den er nu blevet godkendt til børn mellem 5 og 11 år. Vi kender bivirkningerne af vaccinen. Vi ved, den virker rigtig godt. Godkendelsen i det europæiske lægemiddelsystem er betinget af et videnskabeligt studie. Selve designet af studiet har været aftalt mellem lægemiddelvirksomheden Pfizer-BioNTech og den europæiske lægemiddelstyrelse. Og det, man har gjort, det er, at man har vaccineret ca. 1.500 børn med den aktive vaccine, ca. 750 børn med saltvand. Og så har man kigget på, virker vaccinen så? Og det gør den. Vaccineeffektiviteten er 90%. Det vil sige, at 9 ud af 10 børn, som normalt ville blive smittet, ikke bliver smittet, når de er vaccineret. Det er en effektiv vaccine. Den er lige så effektiv til de 5-11-årige, som den er til resten af befolkningen. Har vaccinen bivirkninger? Ja, den har de kendte bivirkninger, som vi alle sammen ved. Man kan blive øm i armen, man kan få lidt hævelse og rødme. Det vil mange opleve. Færre vil opleve lidt feber og ubehag, der hurtigt går over.
I alt så har den europæiske lægemiddelstyrelse analyseret data fra mere end 3.000 børn for at kigge på bivirkningsprofilen. Blandt de børn er der ikke set bivirkninger ud over dem, vi kender så godt i forvejen. Det er vigtigt at understrege, at vi forventer, at bivirkningsprofilen på børnene, og det bekræfter studiet, er det samme som hos de ældre børn, hos de unge og hos de voksne. Det vil sige, at man også vil kunne forvente, at man i ekstremt sjældne tilfælde ser andre bivirkninger. Det lover vi i Lægemiddelstyrelsen at følge nøje med. Vi har et ekstremt finmasket net til at vurdere bivirkninger. Vi holder øje med det på hele befolkningens vegne, og vi følger op på det og handler det, når vi bliver bevidste om, at de eksisterer. Vi regner som sagt ikke med, at de små børn, eller dem mellem 5 og 11 år, vil adskille sig fra resten af befolkningen med hensyn til deres bivirkningsprofil. Så i dag står vi altså med en mulighed for at tilbyde yderligere en befolkningsgruppe, de børnene, en vaccine på niveau med resten af befolkningen. En vaccine, som er effektiv og som er sikker. Tusind tak. Tak til dig, Lars Bo. Så vil jeg sige lidt mere om, hvorfor Sundhedsstyrelsen anbefaler, at børnene mellem 5 og 11 år skal blive vaccineret. Vi har siden efterårsferien set en enorm høj smitte hos børn i mellem 6 og 11 år. Faktisk så har den været så høj, så det er en af de højeste, vi har set i en aldersgruppe på noget tidspunkt under epidemien. Parallelt med det, så har vi set skoleudbrud, og jeg tror rigtig, rigtig mange forældre og børn har oplevet, at de blev sendt hjem, eller at de skulle testes som nære kontakter. Det har vi set tidligere. Det har vi set hos de 16-årige, inden at de blev vaccineret. Vi har set det hos de 12-15-årige, inden de blev vaccineret. Vores vurdering, vores faglige vurdering er, at ved at tilbyde børnene vaccine, så kan vi reducere smitten betydeligt, og vi kan øge immuniteten i befolkningen. Er det så nødvendigt? Vi har den her høje tilslutning til primær vaccination. Vi har begyndt at lave og revaccinere. Det vil bidrage, men det er ikke tilstrækkeligt til at få kontrol med den her epidemi. Så den væsentligste grund til, at børnene skal vaccineres, det er, at vi kan få mere immunitet i befolkningen, og på den måde få mere kontrol med epidemien i Danmark. Ved at vaccinere børnene, så mindsker vi risikoen for, at de smitter deres søskende, at de smitter deres forældre, og at de smitter bedsteforældre, og at de smitter i øvrigt på skoler, i institutioner og forældrene på arbejdspladser. Børn er jo heldigvis en del af et socialt fællesskab. Man er tæt på hinanden i en familie. Man er i skolen, man er i fritidsordningen, man går til fritidsinteresser, sport med videre. Og vi ved også fra forskningen, at risikoen for at smitte, også i familien, den er større, jo yngre børnene er. Så børnene har rigtig mange kontakter, og derfor er det helt naturligt, at de, når de ikke har nogen immunitet, så vil de kunne smitte mange. Og det er de smittekæder, som vi rigtig gerne vil bryde med vaccinationen. Vi har gjort alt, hvad vi kunne for at holde skolerne åbne siden sommerferien. Vi har indført test, vi har hygiejnekampagner, vi har forebyggelsesanbefalinger. Og det er ikke fordi, det hjælper. Det hjælper delvist. Det er bare ikke tilstrækkeligt. Og vi vil bare konstatere, at der fortsat er enormt meget smitte på skolerne. Det har ikke været særlig let for børnefamilierne i den her tid. Der har været rigtig meget hjemsendelse. Der har været rigtig meget test. Det skaber en utryghed, det skaber en uforudsigelighed. Og det kan være rigtig, rigtig svært at navigere i det som forældre, og som forældre, som også skal passe sit arbejde. Men det har altså også betydning for børnenes trivsel. Der er nogle børn, som bliver bekymrede for, om de selv bliver smittet, bekymrede for, når de er smittet, om de smitter de andre, bekymrede, hvis de måske har sårbare familiemedlemmer. Og mange børn har også i perioden følt sig isoleret på grund af den her hjemsendelse. Med vaccination så kan vi give både forældre og børn en mere normal hverdag. Børn de bliver heldigvis meget sjældent alvorligt syge af covid-19. Som oftest er det et mildt sygdomsforløb, og der vil være meget få børn, der har brug for indlæggelse.
Der kan der jo være nogle enkelte børn, som bliver svært syge og som får brug for indlæggelse. Og der er en sygdomstilstand, som man kalder MIS-C. Det er sådan en betændelsestilstand, som er ret alvorlig for børnene, og hvor de får brug for indlæggelse. Den er sjældent forekommende, og man kan blive behandlet for den på sygehus. Derudover er der nogle børn, som også får senfølger, og det er også en meget sjældent og formentlig sjældent, mere sjældent hos børnene, end det er hos de voksne. Så det er altså ikke den primære grund til, at børnene skal vaccineres. Det er selvfølgelig værd at tage med, men det er ikke den primære grund. Der er mange, der spørger, om børnene de skal vaccineres for samfundets skyld. Den væsentligste begrundelse for, at børnene skal vaccineres, det er at få den her immunitet i befolkningen, få den her kontrol med epidemien. Det er for samfundets skyld, det er for familiens skyld, og det er også for børnenes skyld, fordi de får en lettere hverdag og kan opnå en højere trivsel. Når vi skal vurdere, om vi vil tage vacciner i brug til børn, så har vi en ekstremt højt niveau for sikkerhed af vaccinen. Så vi kigger godkendelsesgrundlaget enormt grundigt igennem. Er det de samme bivirkninger, som vi har set fra tidligere? Og det er det heldigvis. Den vaccine, vi bruger til børnene mellem 5 og 11, det er en sikker og effektiv vaccine. Det er en vaccine, som vi har brugt til de 12-15-årige i Danmark, 270.000, men den er brugt til flere millioner børn rundt om i verden. Så det er en vaccine, vi har en enormt stor, et enormt stort kendskab til og en enormt stor erfaring med. Personligt så vil jeg slet ikke kunne stå her og anbefale den her vaccine til raske børn, hvis ikke det var en vaccine, jeg var tryg ved. Jeg er selv vaccineret. Jeg har 3 børn, og jeg vil ikke stå her og anbefale en vaccine til danske børn mellem 5 og 11, hvis jeg ikke var fuldstændig tryg ved at vaccinere mine egne børn. Det var de begrundelser, vi har for at anbefale vaccinen til de 5-11-årige. Så vil jeg sige en lille smule om, hvordan det her det kommer til at blive rullet ud. Sundhedsstyrelsen anbefaler vaccination. Og det er selvfølgelig forældrene, der skal tage stilling til, om deres børn skal vaccineres. Det er vigtigt for mig at understrege, at det er fuldstændig frivilligt, om man vil lade sit barn vaccinere. Det, der er vigtigt fra os som myndigheder, det er, at man får et tilstrækkeligt informationsgrundlag til at træffe sin beslutning på. Når man bliver inviteret til vaccination, så kommer det til at foregå på den måde, at man får et brev i sin e-boks med noget information, men der vil også være link til en ny pjæse. Der vil også være masse information på Sundhedsstyrelsens hjemmeside. Hvis man så også er i tvivl efter, man har læst alt det, eller hvis man synes, det er lidt svært at navigere i, så synes jeg, man skal snakke med sin praktiserende læge og få noget rådgivning den vej fra. Jeg synes, det er vigtigt at understrege i dag, at det her med, at det er frivilligt at blive, om man vil tage imod anbefalingen om vaccine fra Sundhedsstyrelsen. Og vi skal respektere både dem, der vælger vaccinen til, og dem, der vælger vaccinen fra. Vi har lagt en helt konkret plan for udrulningen af det her vaccinationsprogram til de 5-11-årige. Det vil være sådan, at forældre til børn mellem 10 og 11 år, de vil få deres invitation i morgen, lørdag, i deres e-boks. Og så vil man kunne gå ind og booke inde på vacciner.dk, og børnene vil skulle vaccineres i de her store vaccinationscentre. Der vil være mulighed for allerede nogle steder at blive vaccineret allerede fra søndag, men ellers er det de kommende uger. De næste børn, altså de næste årgange, de bliver inviteret over de næste 14 dage. Så ugen efter, der vil det være børnene på 7, 8 og 9, der bliver inviteret, og ugen efter igen vil det være de aller yngste børn, nemlig de børn på 5 og 6 år, der bliver inviteret. Tak for det var begrundelsen for anbefalingerne for vaccination til børnene mellem 5 og 11 år. Og så inden I får lov til at stille spørgsmål, så vil jeg give ordet til Tyre, som vil komme og fortælle lidt om den nye variant.
Ja, efter de her gode nyheder om muligheden for vaccination til børn, så kommer jeg med nogle lidt dårligere nyheder omkring en ny virusvariant, som der giver anledning til international bekymring i de her dage. Det er en virusvariant, der hedder B11529, og som første gang blev påvist i Sydafrika i en prøve den 1. i 11. Den har siden spredt sig i Sydafrika, og i mange af de regioner, hvor man har set den her variant, er der også set kraftigt stigende smittetal. Og det er også selvom, at det faktisk har været regioner, hvor at Delta-varianten ellers har været dominerende, og det er en tidspunkt på året, hvor man ikke vil forvente at se smittestigninger. Det, der giver bekymringer ved den her variant, det er, at den har en lang række mutationer i spike-proteinet, faktisk 35 mutationer, og det er flere, end hvad vi plejer at se i de kendte varianter, vi har i omløb nu. For eksempel har Delta-varianten bare 10-15 mutationer i spike-proteinet. Nogle af de her mutationer, de er også tidligere blevet forbundet med øget smitsomhed og også nedsat følsomhed over for antistoffer for vacciner. Den her virus er påvist der i Sydafrika, og vi hører om stigende indberetninger af den. Og derudover er der også påvist 4 tilfælde i Botswana og 1 tilfælde i Hong Kong hos en, der havde rejst i Sydafrika. Den er ikke påvist endnu i Europa og heller ikke i Danmark. Det her er baggrunden for den bekymring for, at det her kan være en virus, som kan sprede sig, og som også kan have nedsat følsomhed for vaccineantistoffer, gør, at vi har lavet en risikovurdering, som er blevet delt med den nationale COVID-19-taskforce for rejserestriktioner. Og der har vi indstillet til, at man skærper rejserestriktionerne til 7 lande, og det drejer sig om Sydafrika, og så de 6 lande, der grænser op til Sydafrika, også selvom det kun er i Botswana, at man egentlig har påvist det her tilfælde. Og det har Taskforce har taget imod den her indstilling, og det er blevet besluttet at indføre rejserestriktioner til de her lande, gældende allerede fra midnat. Og hvad betyder det så? Det betyder, at man fraråder alle rejser til de pågældende lande, medmindre der er anerkendelsesværdige formål. Det betyder også, at hvis man indrejser fra de lande, når de her rejserestriktioner træder i kraft, så skal man testes ved indrejse, og man skal gå i isolation i 10 dage. Og man kan kun afbryde den isolation, hvis det er, at man har en negativ test på dag 4. Derudover så opfordrer vi også, at alle rejsende, der skulle komme fra de lande og har været der inden for de sidste 10 dage, at de også nu går ned og lader sig PCR-teste, uanset om de har symptomer eller ej, og uanset om de er vaccineret eller ej. Derudover så følger vi selvfølgelig udviklingen nøje. Vi ved ikke så meget om præcis, hvordan den her variant opfører sig i mennesker. Så meget af den bekymring, vi har, går på de mutationer, vi ser i den, og så det, at den har kunnet sprede så hurtigt i Sydafrika. Men vi regner med, at der løbende vil komme flere data fra Sydafrika. Vi kan godt påvise den her variant i Danmark, både ved vores helgenomsekventeringsindsats, men også ved den variant-PCR, vi laver på alle PCR-positive prøver, fordi den har nogle mutationer, som der fanges af den her variant-PCR. Så derfor så vil vi også sørge for, så snart hvis vi skulle se den i Danmark, eller mistanke til, at den er i Danmark, så vil Styrelsen for Patientsikkerhed med det samme få den information, så man kan lave intensiveret smitteopsporing i forhold til de her tilfælde. Og så følger vi selvfølgelig løbende situationen i forhold til, om nogle af de her krav og anbefalinger, om de skal justeres. Tak for det, Tyre. Så vil jeg åbne for spørgsmål. Jeg tager jer simpelthen derudad i rækkefølge, og jeg er jo sådan lidt uskolet i at styre den her slags pressekonferencer, som I må bære med mig. Men jeg har lært, at det er noget med, at Danmarks Radio og TV2 skal have lov til at komme på først. Det får de lov til. Tak for det. Og ellers så må vores kolleger også gerne komme først, hvis det er. Men hvor længe forventer I, at den her vaccine den holder hos børnene? Nu har vi jo haft en diskussion om, at man skal revaccineres efter 1,5 år, fordi effekten er meget aftagende. Er det det samme billede hos de 5-11-årige?
Det er simpelthen for tidligt at sige noget om. Altså generelt så kan man sige, at børn jo har et bedre immunforsvar end voksne, og voksne har et bedre end den allerældste generation. Men det er for tidligt endnu at sige, hvor lang tid at der er immunitet efter vaccination af børnene. Så havde du noget uddybende? I virkeligheden kan jeg bare sige, at godkendelsesgrundlaget, der har man fulgt de her børn i en periode, alle sammen op på 2 måneder for at kigge på effekt. Men det er, som Helene siger, at børn har et kraftigere immunrespons som hovedregel på vacciner. Det ved man også fra andre vacciner. Og det, der er sagen her, det er, at man faktisk til børnene mellem 5 og 11 år kun vil skulle give en tredjedel af den dosis, som man giver til voksne og større børn, netop fordi deres immunsvar er kraftigere. Så er der jo det her, at det er meget unge mennesker, det er små børn, og vi jo typisk i Danmark har den her vaccinestrategi, at man tager en vaccine, om ikke først og fremmest, så i hvert fald også i høj grad, fordi man selv som individ bliver beskyttet af vaccinen, og det siger du, det har jo i langt højere grad en kollektiv beskyttende effekt ved den her vaccine til børnene. Når der så samtidig har været mange forældre, som har gerne ville tage vaccinen selv, men måske har haft større bekymringer på vegne af deres børn, vil det så spille ind på den måde, I vil kommunikere behovet for at anbefale den her vaccine til børnene? Vil I være mere lempelige eller mere forsigtige, så at sige? Altså, det er sådan, at vi står jo i en helt særlig situation. Altså, vi står midt i en epidemi, og derfor gælder der, og det har vi lagt frem også fra starten af, i forhold til, hvordan vi skal vurdere vacciner i forhold til at tage dem i brug. Der gælder simpelthen nogle særlige forhold. Og det, som vi jo er ekstremt optaget af, det er at beskytte dem, som er sårbare, og undgå alvorlig sygdom og død, som det ene. Og det andet, det er at bevare kontrollen med epidemien for vores allesammens skyld. Så for børn og forældres og alles andres skyld. Derudover så har vi nogle kriterier for indførsel af børnevacciner, og dem kigger vi selvfølgelig også på i forhold til det her. Og noget af det, som vi kigger rigtig, rigtig nøje på, det er effekt versus bivirkninger. Altså de her vacciner, de er effektive, og de er sikre. Og som jeg sagde, så har vi en enorm høj tærskel for sikkerheden, når vi anbefaler vacciner til børn. Det har vi i øvrigt også, når vi anbefaler vacciner til for eksempel gravide, og der har vi også anbefalet den her vaccine, altså mod covid, fordi at der taler om en meget, meget sikker vaccine. Så det er det, vi lægger frem. Når jeg siger, at altså Sundhedsstyrelsen er fuldstændig klar i mailet på, at vi anbefaler den her vaccine til børnene, og vi har brug for den immunitet. Og ja, det er ikke fordi, vi er bange for, at børnene bliver alvorligt syge, men vi er bange for den smittespredning, vi ser. Vi er også bange for, at det får konsekvenser, også for børnenes hverdag, også for familiens hverdag. Og vi er også bekymret for, at det kan smitte nogle af deres nærmeste, som er sårbare. Så det er den væsentligste begrundelse for, at vi anbefaler vaccinationen. Og så er det altså ikke rigtigt, at det er sådan, at jeg har godt hørt, at der er nogen, der siger, at det her det er sådan et brud med principper. Det er det altså ikke. Der er altid både et individuelt hensyn og et solidaritetshensyn i vacciner. Altså, der er jo heller ikke polio i Danmark, og vi vaccinerer alligevel børnene for polio. Bare et eksempel. Så det er ikke et brud med principperne, men det er klart, vi står i en fuldstændig anderledes alvorlig sundhedskrise, som vi ikke har set i mange, mange, mange år. Jeg har lige et sidste spørgsmål om presset på sundhedsvæsenet, men inden der skal jeg bare lige være helt sikker på, svaret på spørgsmålet i forhold til, om I vil have en mere lempelig, mere forstående tilgang over for dem, som ikke måtte ønske at vaccinere deres børn. Er det tilfældet af Sundhedsstyrelsen, at I vil have en anden kommunikation, en mindre løftet pegefinger, så at sige, når det handler vaccination af de helt små børn? Jamen, altså fra Sundhedsstyrelsens side, så er frivillighed altid vigtig. Det er enormt vigtigt for os, at vi lægger noget meget grundig information frem, men vi respekterer fravalg. Det gør vi for de voksne. Det gør vi også for børnene. Og det har vi gjort også for de 12-15-årige. Her er det jo forældrene, der skal træffe beslutningen. Og selvfølgelig har vi en stor respekt for deres beslutning. Og jeg kan også godt forstå, at der er nogle forældre, som kan synes, det er en svær beslutning. Og det er jo derfor, at vi gerne vil hjælpe dem med at træffe den beslutning og lægge noget rigtig grundig information frem, sådan så at de får noget grundigt information, som de kan træffe beslutningen ud fra.
Og som jeg så også sagde, hvis man så stadigvæk er i tvivl, så tal med nogen om det, altså søg rådgivning om det. Men klart, det er frivilligt, om forældrene på deres børns vegne vil tage imod tilbuddet. Og det er klart, at respekt for tilvalg og fravalg, den skal være der. Jeg kunne bare godt tænke mig at understrege, at når lægemiddelmyndigheder godkender vacciner, så gør man det ikke ud fra et samfundshensyn. Så gør man det ud fra et hensyn, hvor man kigger på virkning versus bivirkning for den enkelte. Så det vi har, altså så godkendelsen er ikke betinget af, at vi står midt i en pandemi, men den er betinget af, at man kigger på virkningen for det enkelte barn. Og jeg tror, det er rigtig vigtig information for de forældre, som sidder derude og overvejer nu, hvad skal vi gøre med vores børn. Og jeg vil også opfordre som Helene til, at man bruger vores kanaler, både vores hjemmeside og vores Facebook-sider, til at søge information. Fordi der er ingen tvivl om, at der vil være meget forvirrende information omkring den her problematik i den kommende tid for de forældre, som står med det her valg. Tak. Og så det sidste spørgsmål i forhold til presset på sundhedsvæsenet, hvor du har sagt, at I ser med alvor på det pres, der er mod sundhedsvæsenet, og at det blandt andet skyldes corona, men også en række andre forhold. Der har du ikke, så vidt jeg har kunne se, været så konkret. Så hvad er det egentlig ud over corona og covid-19 for konkrete forhold, der presser sundhedsvæsenet? Jeg spørger blandt andet også, fordi vi på TV2 har været i kontakt med en række hospitaler, og de peger ikke på coronasmitten på covid-19 som den primære årsag på presset på hospitalerne. Ja, tak for det spørgsmål også. Vi forsøger at holde den her pressekonference til vaccination af børn, men jeg vil gerne lige svare på det, du spørger om. I dag har vi igen offentliggjort en statusrapport for sygdomsbyrden og belastningen på sygehusene. Og der gør vi netop det, at vi kigger ikke kun på corona, vi kigger på corona og også andre smitsomme sygdomme. Vi kigger også på aktiviteten i sundhedsvæsenet, fordi der er et stort pres på sundhedsvæsenet, ikke kun på grund af corona. På grund af corona, på grund af andre smitsomme sygdomme, på grund af vi har et åbent samfund, mange flere akutte indlæggelser. Og så har vi også nogle eftervirkninger. Vi har eftervirkningerne fra 2 bølger med covid, pukkelafviklinger, og vi har også haft en sygeplejerske strække. Så det er simpelthen et sundhedsvæsen, der er mindre robust end det, vi tidligere har set. Men man kan søge mere information i den statusrapport, som vi har offentliggjort i dag. Ja, er det en faktor, som presser sundhedsvæsenet, at vi har et åbent samfund? Man kan sige, at det er klart, at når man går ind i et efterår, ind i en vinter, så vil der alt andet lige være mere sygelighed. Det vil der. Det er velkendt. Men det er jo ikke noget, som er nyt lige nu. Sådan er det. Og sådan har det været i mange år. Men det er klart, at når man går ind i efteråret og vinteren, så vil der være flere akutte patienter, altså ældre mennesker, som falder på gaden og alle sådan nogle ting. Så sådan er det. Nu tror jeg, vi går videre, sådan, så vi når alle, og så får du lov til at starte. Ja, mange tak. Mads Klitgaard, jeg kommer fra Berlingske. Jeg tror, det er til Lægemiddelstyrelsen. Hvad er bedst for det enkelte barn at blive vaccineret eller smittet? Jeg tror ikke, man kan sige det på den måde. Det som man kan sige, det er de data, vi lægger frem. Det er, at vi nu har en vaccine, som vi kender fra unge voksne, fra de ældre børn og fra alle os andre, som vi ved er sikker. Det vi ved fra de studier, der ligger frem, det er, at vaccinen virker lige så godt på de 5-11-årige som på resten af os. Det vil sige, at 9 ud af 10 bliver forhindret i at blive smittet, hvis de er vaccineret. Så kan man sige, at det enkelte barn, jamen, hvad er risikoen, som Helene Prop siger, så det enkelte barn, der er en risiko ved at få covid-19, også når du er barn. Enkelte børn får den her sygdom, som hedder MIS-C, som kan kræve indlæggelse. Vi ved fra USA, at flere hundrede børn er døde af covid. Det er også et meget stort land. Der er en lille risiko, men det er en lille risiko, så det du måler, det er virkelig en lille risiko for at blive meget syg mod en lille risiko ved vaccinen, som er. Og hvordan de 2 små tal vejer op for hinanden, det kan være svært at gøre op helt præcist. Det, jeg synes, man skal tage hensyn til som forældre, det er, at vi som myndigheder har været ekstremt grundige, både med at godkende over vores vacciner hos de ældre, men også nu hos børnene. Og vi har en sundhedsstyrelse, som anbefaler helt klart, at det også har en gavnlig samfundseffekt at begynde at vaccinere de her børn. Men hvis I kan komme med et klart svar på, hvad der er bedst for det enkelte barn, altså at blive vaccineret eller smittet, hvorfor skulle forældre så vælge at få vaccineret deres børn?
Men jeg tror godt, jeg kan prøve at svare på dit spørgsmål. Altså, fordi du kan, jeg synes, du skulle prøve at... lad os se på den situation, vi står i lige nu. Jamen, jeg spørger til det enkelte barn. Ja, men prøv at se den situation, vi står i lige nu, hvor vi ikke har vacciner til den her gruppe af børn. Vi ser ret store konsekvenser af det. Altså, børnene bliver smittet, de smitter hinanden, de smitter deres søskende. Det går fra børneinstitutioner til skoler til arbejdspladser. De smitter bedsteforældrene. Vi har et stigende antal indlæggelser. Så det der med at sige, at børnene bare skal blive smittet, det har altså nogle kæmpe, kæmpe, kæmpe store konsekvenser. Både for familierne og for samfundet, men også for børnene selv. Altså, deres trivsel har i den grad været påvirket af, at der ikke har været et tilbud om vaccination til dem. Og derfor synes jeg, det er enormt glædeligt, at vi i dag står og har muligheden for at vaccinere den her gruppe. Og kan I sige noget nærmere om de senfølger, som børn kan få af covid-19? Ja, altså det er svarende til, altså du tænker på, hvis de har været smittet med ja. Covid-19. Vi kommer med noget opdateret vidensgrundlag der, man ved det faktisk ikke. Der er faktisk ikke så meget viden omkring senfølger hos børn, men det er lidt mindre hyppigt, end det er hos voksne. Okay. Hvad for nogle senfølger er der? Jamen det er de samme, som man også ser ved de voksne. Altså det her med, at man mister smagssansen, og man kan have langvarig træthed. Sådan nogle typer af senfølger. Ja. Og hvor høj er risikoen for at få bivirkninger, når man får vaccinen som barn? Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Og man kan sige, det som vi ved omkring bivirkninger, det er, det, som Lars Bo også sagde, det er de mest almindelige bivirkninger, der er de hyppigste. Men det tænker du spørger til, det er mere alvorlige former for bivirkninger. Det vi jo har set... som bivirkning, som mere alvorlig form for bivirkning hos de voksne og hos de yngre, det er det her myokardit, altså den her hjertebetændelse. Det vi ved omkring den, det er, at den er sjælden. Den er hyppigere hos yngre, altså unge voksne. Altså ikke nødvendigvis ned til de små børn, der er den formentlig mindre hyppig, vi ved det ikke helt præcis. Så er den hyppigere hos mænd, end den er hos kvinder. Så det er primært de yngre mænd, som har oplevet den her bivirkning. Og det er jo noget af det, som I overvåger meget nøje, Lars. Ja, vi har tal for de 12-15-årige, der er vaccineret i størrelsesorden 275.000. Og der er rapporteret 6 tilfælde af den her hjertebetændelse, som heldigvis er gået godt. Det svarer til sådan, at det er, at hvis man har 40.000 børn, næsten en årgang, så er der et barn, der vil opleve den her bivirkning. Det er altså i den aldersgruppe. Vi ved af gode grunde ikke, hvordan det er hos de 5-11-årige. Blandt de 3.000 børn, som var med i det studie, som har ligget til grund for godkendelsen, var der ikke nogen tilfælde. Men hvis det er noget, der forekommer hos 1 ud af 40.000, og jeg vil godt understrege, så er det altså 39.999, der ikke får den her bivirkning. Så vil vi ikke kunne forvente at se den i de studier, som ligger til grund for godkendelsen. Jeg har et sidste spørgsmål, og det er til Statens Serum Institut. Vil vi i Danmark stå et bedre sted, hvis børnene er vaccineret i tilfælde af en mere smitsom variant, som den variant, du nævnte i oplægget fra Afrika? Altså, det kan man godt forestille sig, fordi nu kan man sige, nu ved vi i praksis ikke præcis, hvordan vaccinerne vil virke over for den her nye variant. Men man kan sige, at det er meget usandsynligt, at den slet ikke virker. Det har vi jo ikke set med nogle af de andre varianter. Så der vil formentlig være effekt, men der kan være tale om lidt nedsat effekt. Og så kan man sige, så er det faktisk ekstra vigtigt, at vi har en høj immunitet i befolkningen. Så helt klart ja, det vil også styrke os mod nye virusvarianter. Mange tak. Så Danmarks Radio. Yes. Anders Eichel fra Danmarks Radio. Lars, eller måske Helene, hvor sikre er I på de langsigtede bivirkninger for den her vaccine, præcis til de her børn? Fordi det tror jeg, der er mange forældre, der tænker på. Det er et rigtig godt spørgsmål. Altså det studie, som ligger til grund for godkendelsen, har man fulgt børnene i 2 måneder, de fleste børn, og i mange op til 3 måneder. Så inden for den periode kan vi være ret sikre på den bivirkningsprofil, vi har set. Vi har også et kæmpe erfaringsgrundlag fra de lidt ældre børn og fra i længere tid. Vi startede med at vaccinere de 12-15-årige før sommerferien, så der ved vi noget om, hvordan det ser ud på 7-8 måneders basis.
Selvfølgelig ved vi ikke præcis, hvordan det her ser ud på længere sigt, men det vi ved, at det er normalt, at de bivirkninger, man ser ved vacciner, alle de andre vacciner, vi kender i børnevaccinationsprogrammet, de opstår som hovedregel meget kort tid efter, man er blevet vaccineret. Så vi kan jo ikke sige det med sikkerhed, i og med, at det er en ny sygdom, det er en ny vaccine, men vi forventer ikke, at der vil være alvorlige, langsigtede bivirkninger af de her vacciner, heller ikke til de 5-11-årige. Helena, hvis målet er at skabe mere immunitet i samfundet, kunne børnene så undgå at tage den her vaccine, hvis flere voksne havde taget eller tager vaccinen? Vi har allerede en rigtig, rigtig høj tilslutning til vores primære vaccinationsprogram, og som vi har talt om, så er det jo frivilligt. Vi forventer, at vi kan nå op på 90% til den 1. december, men så er vores analyse, at vi når nok ikke så meget længere op. Derudover så har vi lagt revaccination oveni. Det vi har gjort i det notat, vi har lagt frem i dag, det er, at vi har kigget på, hvor meget immunitet får vi ud af at vaccinere 90%, hvor meget immunitet opnår vi ved revaccination. Og der kan vi se, at der er vi altså brug for noget mere immunitet. Og vi har også forsøgt at estimere, hvor meget immunitet kan man så opnå ved at vaccinere børnene. Og det er sådan skønsmæssigt, og vi har lagt et meget sådan sikkerhedsinterval på det, men måske sådan en 3-4%. Det vurderer vi er nødvendigt. Det andet, vi kan se, det er, at Serum Instituttet har kigget på, hvordan smitten spreder sig, og har kigget på, hvordan hvor meget kan man reducere smitten, eller hvor meget smitte kommer der fra børnegruppen, sådan som det ser ud lige nu. Og der kommer en ret stor, de bidrager til en ret stor del af smitten. Og det er jo det, som vi har vurderet, at det er man simpelthen nødt til at få brudt, for at vi kan få kontrol med epidemien. Så forskellige måder at se det på. Så det er altså ikke nok, at dem, der har fravalgt vaccinen, bliver vaccineret for at kunne undlade at vaccinere børnene? Jeg siger, det er ikke realistisk at få en tilslutning på 100%. Vi har en rigtig, rigtig høj tilslutning. Vi når de 90%. Jeg tror også, vi faktisk, og det skriver vi også i vores notater, vi kan nå lidt højere. Men det er nok der omkring, det ligger. Hvis vi går ind i et klasselokale i en første klasse, og tager udgangspunkt i, at de 12-årige, altså dem, der er yngst, der bliver vaccineret nu, de har cirka 50%, der er fuldt vaccineret. Så kan du forestille dig en første klasse, hvor halvdelen er vaccineret, halvdelen er ikke vaccineret. Hvad vil du give af gode råd til lærere, til pædagoger, til forældre og måske også til børn, som oplever, at halvdelen er vaccineret, halvdelen er ikke vaccineret, og måske opstår der en uro eller en debat om, hvorfor man er vaccineret og hvorfor man ikke er vaccineret? Ja, jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man ikke deler børn op i vaccinerede og ikke vaccinerede, i piger og drenge, i dem, der har kort hår, i dem, der har langt hår. Altså i virkeligheden, så er det jo ekstremt vigtigt, at vi ser børn som børn. Og det her, det er forældrenes valg. Det er ikke børnenes valg. Så jeg synes, at både forældre og lærere, de skal være ekstremt opmærksomme på det her. Både i forhold til vacciner og i forhold til alle mulige andre forhold, og behandle dem som individer. Men du siger jo også, at hvis man ikke bliver vaccineret, eller hvis man bliver vaccineret, så hjælper man med at skabe mere immunitet. Hvis man ikke bliver vaccineret, ja, så hjælper man jo så ikke med at skabe mere immunitet. Ja, det siger jeg. Og samtidig siger jeg, at det er enormt vigtigt at have respekt for den beslutning, som forældrene træffer. Og det er enormt vigtigt at have respekt både for et tilvalg og et fravalg. Og det er det, jeg prøver at sige, at ja, vi har brug for den immunitet. Der er brug for immunitet i børnegruppen, for at vi kan få kontrol med epidemien. Vi kommer frem med en meget, meget klar anbefaling. Det er en beslutning, som forældrene skal tage. Den skal de tage på et oplyst grundlag. Derfor lægger vi en masse information frem i forhold til det. Vi håber, vi får en rigtig, rigtig høj tilslutning. Det vil jeg slet ikke lægge skjul på. Vi har nogle sikre, effektive vacciner. Jeg håber, at forældrene de vil grundigt gå ind og læse det her materiale og aktivt tage stilling. Men derfor er det samtidig vigtigt at have respekt for den beslutning, som man træffer. Og det er jo forældrene, der træffer beslutningen. Og børnene, det er så dem, der bliver vaccineret, men det er jo ikke dem, der træffer beslutningen. Der er tale om små børn mellem 5 og 11 år. Hvad er målet for jeres vaccination? Altså, som jeg sagde, så er de 12-årige, de ligger lavest i vaccinationstilslutningen med ca. 48%, der er færdigvaccineret efter et helt efterår. Hvad er jeres mål for, hvor højt op vi skal i vaccinationsgrad fra 5 til 11-årige?
Jeg ved ikke, om vi nu har sat os et meget, meget klart mål. Altså i går kom EMAs godkendelse. I dag ligger vi vores grundlag frem. Men jeg vil blive glad, hvis vi kunne nå op omkring 70% i den her gruppe. Det synes jeg ville være flot. Ja, Anne-Katrine Ristrup fra BT. Jeg vil gerne lige starte med et opklarende spørgsmål til dig i forhold til det med godkendelse. Du kommer faktisk ind på det nu her. Du siger, at EMA har godkendt. Jeg skal bare lige være sikker på, om du ved noget, vi andre ikke ved. Fordi så vidt jeg ved, så er det EMA, der er altså lægemiddelagenturet i Europa, der anbefaler, og så er det Europakommissionen, der godkender. Er det sket endnu til den her vaccine beregnet til børn? Du får lov. Det er sket, ja. Så i går der indstillede den europæiske lægemiddelagentur EMA til kommissionen, at man anbefalede, at den blev godkendt, og i dag er den blevet godkendt. Okay, godt. Den tyske sundhedsminister Jens Spahn, han siger, at man forventer sådan set ikke at få, altså der er jo i virkeligheden, som man forstår det, så er der faktisk tale om to forskellige måder at bruge vaccinen på. Der er en, der er beregnet til børn, og så er der ligesom den almindelige Pfizer-vaccine, som vi kender, ikke? Nu siger I, at man kan blive vaccineret allerede på søndag, eller ens barn kan blive vaccineret. Jens Spahn siger, at han forventer ikke, at man får den her vaccine beregnet til børn ud i Tyskland før den 20. december. Er vi bare meget foran? Får man en vaccine specifikt beregnet til børn nu allerede på søndag? Eller er det en voksenvaccine, man får? Det vi gør, det er, at vi bruger voksenvaccinen, men vi bruger en børnedosis. Og sådan, de børnevacciner, der kommer, de er en tredjedel af en voksendosis. Så det vi gør, det er, at vaccinerne kommer i sådan nogle hætteglas, og der trækker man simpelthen så en tredjedel op af det her hætteglas, og det er det, børnene bliver vaccineret med. Det er med på, men det er vel det, man kalder off-label-brug. Det er også sådan set at bruge medicinen på en anden måde, end det er beregnet til, ikke? Må jeg ikke lige svare færdigt? Det må altså, du også gerne. Ja. Man trækker dem op af de her hætteglas, og der trækker man så en tredjedel af en tredjedel op fra en voksendosis. Det har vi haft nogle sygehusapoteker til at gøre, sådan så vi har efterprøvet, at det er trygt og sikkert. Det kender man fra andre lægemidler til børn, at man gør det på den måde, så det er vi trygge ved. Det er rigtigt, at indtil at vi får selve børnevaccinen, så er det off-label, og der er så selvfølgelig en særlig informationspligt, og det vil vi selvfølgelig efterleve, sådan så at forældrene får den her oplysning. Men det betyder vel, at den vaccine er sådan set ikke godkendt til brug på børn. Altså jeg er med på, at vaccinen er godkendt, men brugen af den til børn er jo sådan set ikke godkendt endnu. Hvad tænker du om det i forhold til den tillid og opbakning til vaccinerne, som jeg ved betyder meget for jer i Sundhedsstyrelsen? Det er fuldstændig det samme, der er i de to vacciner. Det er et spørgsmål om, at der er noget mere i den ene glas og noget mindre i det andet glas. Og derfor så kan vi simpelthen trække vaccinerne ud, og det er helt trygt ved, at vi gør. Og det vil vi selvfølgelig sørge for at informere om. Jeg ved ikke, Lars Bo, om du har noget at tilføje? Jeg har ikke noget at tilføje andet end, at det er vigtigt at understrege, at det er fuldstændig den samme vaccineindhold. Den aktive ingrediens af det her messenger-RNA, som er pakket ind i noget stabiliserende fedtdråber. Det er fuldstændig det samme, der er de to glas, og det er, som Helene siger, forskellige mængder, der bliver brugt op. Men det teknisk set er det rigtigt, at det er off-label. Ja, okay, så den er ikke endelig beregnet til brug på børn. Kan der være nogle risici for fejl og så videre i den her saltvandsblanding, man så laver i det her off-label-brug? Altså noget, man skal være særlig opmærksom på? Jamen, det er jo det, jeg siger, at for at være helt sikker på, at der ikke er nogen udfordringer ved det her, nogle problemer ved det her, så er det noget, vi har afprøvet sammen med nogle sygehusapoteker, sådan så at de har gjort det, og de har rapporteret tilbage til os, at der er ikke nogen problemer ved det overhovedet. Lige til sidst, hvorfor gør man ikke som i Tyskland og venter på at få det endelige godkendte produkt beregnet til børn, leveret fra Pfizer? Hvorfor venter man ikke? Ja, og det synes jeg også er et rigtig godt spørgsmål. Altså, vi vil jo rigtig gerne i gang med at vaccinere hurtigt, fordi vi står i den situation, som vi står i. Vi har brug for den immunitet i befolkningen. Så derfor er det vigtigt at komme i gang nu. Og børnene skal jo også have, ligesom de voksne, have to vacciner. Og den fulde effekt får vi efter 14 dage efter andet stik. Så derfor er det vigtigt at komme i gang nu. Det har vi også kigget på, og vi har også overvejet, kommer vi for sent med den her vaccinationsindsats. Det mener vi ikke, vi gør. Vinteren er desværre ret lang i Danmark, så derfor så synes vi, det er ret tidligt at komme i gang nu, og det er også derfor, at vi sørger for at komme ud med det hurtigt. Et simpelt spørgsmål. Hvad kan I sige om erfaringerne med vaccinen til børn i de lande, hvor man har været et skridt foran med det, altså USA og Israel for eksempel?
Ja, altså vi ved ikke så meget endnu, men man er jo gået i gang både i Israel og i USA, som du siger, hvor man også anbefaler vaccination til børn i den samme aldersgruppe. Vi forventer, at der inden længe vil komme afrapportering fra CDC i forhold til den indsats, de har haft i USA. Men vi har ikke set data endnu. Lea Kulbrandsen, Ritzau. Først og fremmest, vi skal også tage og revaccinere alle over 18 nu. Har vaccinationscentrene kapacitet til, at man godt kan både vaccinere børn og gennemføre de her revaccinationer hurtigt, som I jo siger, I gerne vil? Ja, tak for det spørgsmål også. Den måde, man bliver inviteret til revaccination, der bliver man jo inviteret præcis 6 måneder efter andet stik. Så det er sådan fordelt ud over december, januar og februar. Og det har vi selvfølgelig kigget på og sørget for, at vi har beregnet kapaciteten, der er brug for i den periode. Børnene bliver så vaccineret nu. Regionerne har jo gjort rigtig meget i de forgangne uger for at opskalere kapaciteten, så der er plads både til børnene og til dem, der skal revaccineres. Okay, og så til Statens Serum Institut. Mens vi har siddet her, så er der fra belgiske sundhedsmyndigheder blevet bekræftet et tilfælde af den nye variant i Belgien. Betyder det, at vi kan forvente, at vi skal høre mere nyt omkring den fra jer i løbet af i aften og i morgen? Jeg tror i hvert fald, at det er en variant, vi kommer til at høre mere om i den kommende tid, fordi det ser ud til, at den er mere smitsom. Nu har jeg slet ikke hørt om det tilfælde endnu, om det er rejseassocieret, eller om det er, der er fundet i Belgien uden relation til rejse. Men det er jo det, vi kommer til at skulle følge i den kommende tid, og vi er heldigvis parat også til at kunne opdage den, hvis eller når den kommer til Danmark. Og så lige et enkelt opklarende spørgsmål. Forstod jeg dig korrekt med, at I ikke på nuværende tidspunkt kan sige, hvor godt vaccinerne fra Pfizer og Moderna virker imod den nye variant? Nej, det kan vi ikke sige, men vi kan se, at den har nogle af de mutationer, som i andre virus har vist sig at hænge sammen med noget nedsat følsomhed over for vaccineantistoffer. Men præcis hvordan det her virus opfører sig i mennesker i forhold til vaccineeffektivitet, det kan vi ikke sige nu. Så der skal både laves laboratorieforsøg, og så skal man jo også lave forsøg, hvor man ser i virkelighedens verden, hvor gode de er til at beskytte, eller hvor gode vaccinerne er til at beskytte mod lige den her variant, og det er jo det, de er i gang med i Sydafrika nu. Okay, tak. Tak for det. Så tror jeg ikke, der er flere spørgsmål. Tak fordi I kom, og tak fordi I lyttede med, og tak til jer, fordi at I var her. Og så må I have en god eftermiddag. Ja, så lød ordene altså inden fra Eikved Parkhus, og velkommen tilbage her i studiet i DR. Og hvis du lige har tændt fra fjernsynet, så kan jeg så fortælle, at vi er i gang med at sende en ekstra TV-avis netop på grund af pressemøde i Eikved Parkhus, hvor vi altså har hørt nu, at Sundhedsstyrelsen anbefaler vaccination mod corona helt ned til 5-årsalderen. Og faktisk allerede fra i morgen, så kan der i e-boksen ligge en indkaldelse fra Sundhedsstyrelsen til de 10-11-årige. Og med mig i studiet her, der har jeg vores tv-læge, Peter Geisling. Og Peter, rigtig mange informationer på det her pressemøde. Hvad er det vigtigste for forældrene at tage med sig for det her pressemøde, når de skal tage beslutningen om at lade børn vaccinere eller ej? Ja, det er, jeg vil sige, ro på. Altså, der kommer en debat nu her, der kommer nye fakta frem, nye erfaringer frem den næste uge, de næste 10, 12, 14 dage, fordi den situation, forældrene står i, det er, at de på den ene side skal gøre op med sig selv, skal mit barn have den her vaccine af hensyn til at hæve immuniteten i samfundet, sådan at færre bliver indlagt på hospitalerne, så hospitalerne ikke bliver så påvirket af det. Der er også noget med skoler, der er også noget med barnets egen hverdag. Det er den ene side. Den anden side, det er den her opgørelse mellem en meget, meget lille risiko, enormt lille risiko for at blive alvorligt syg af corona for et barn, og med den viden, vi har i dag, en meget lille risiko for at blive alvorligt syg af vaccinen. Så det her, det er sådan en dag, du ved, hvor man... Nu har Sundhedsstyrelsen lagt deres vurderinger og deres data frem, og i Sundhedsstyrelsen ved man jo godt, at de næste 10, 12, 14 dage, der vil der komme en masse diskussion og debat og en masse argumenter. Og så tager man som forældre, stille og roligt sætter sig ned, gennemgår de her ting og sager og mærker efter, hvor man selv står. Ja, fordi et af de spørgsmål, jeg ved ikke, om du følte, at du blev klogere på det, er det bedst for det enkelte barn at blive smittet eller at få vaccination? Ja, og der cyklede de jo noget ud om, fordi det er jo faktisk det hele handler om. Der er ingen tvivl om, at samfundet vil have glæde af at kunne hæve immuniteten. Børnene er det her lokomotiv, der er med til at trække
at smitten den spreder sig til forældre, til bedsteforældre og dermed ind i sundhedsvæsenet. Men hvad med det enkelte barn? Altså, hvis man ser det fra det enkelte barns side, er det så bedst at få den her sygdom, som de ganske, ganske sjældent bliver opmærksom eller bliver syge af, alvorligt syge af, eller er det bedst at få vaccinen? Og det fik vi faktisk ikke noget rigtigt tydeligt svar på. Det har man ikke rigtig regnet på. Og det er det hele handler om, og det er derfor, man behøver ikke tage beslutningen i det her sekund. Der kommer masser af ny viden de næste dage. Og Peter, så synes jeg også lige, at vi skal genhøre noget, fordi Lægemiddelstyrelsen blev faktisk spurgt ind til, om vaccinen har nogle langsigtede bivirkninger. Og det er ikke forventningen, forklarede de. Det studie, som ligger til grund for godkendelsen, har man fulgt børnene i 2 måneder, de fleste børn, og i mange op til 3 måneder. Så inden for den periode kan vi være ret sikre på den bivirkningsprofil, vi har set. Vi har også et kæmpe erfaringsgrundlag fra de lidt ældre børn og fra i længere tid. Vi startede med at vaccinere de 12-15-årige før sommerferien, så der ved vi noget hvordan det ser ud på 7-8 måneders basis. Selvfølgelig ved vi ikke præcis, hvordan det her ser ud på længere sigt, men det vi ved, at det er normalt, at de bivirkninger, man ser ved vacciner, alle de andre vacciner, vi kender i børnevaccinationsprogrammet, de opstår som hovedregel meget kort tid efter, man er blevet vaccineret. Så vi kan jo ikke sige det med sikkerhed, i og med, at det er en ny sygdom, det er en ny vaccine, men vi forventer ikke, at der vil være alvorlige, langsigtede bivirkninger af de her vacciner. De kan ikke sige det med sikkerhed, Peter, Nej. Men de forventer ikke. Men den situation er vel ikke anderledes i forhold til alle voksne, der har fået en vaccination, eller børn helt ned til 12 år, som altså har fået en vaccination? Jo. Hvorfor? Det er den, fordi i Danmark, der har vi et helt, jeg tror også, det gælder i andre lande, men i Danmark har vi et fantastisk, særligt forsigtighedsprincip, når det gælder børn. Og så noget med, du ved, 7 måneders erfaring, og ja, vi regner med, at det virker på samme måde som på børn og voksne, og bivirkninger er de samme osv. Og der er jo beskrevet tilfælde, hvor man på længere sigt, længere end 7 måneder henne ved nye vacciner, har set bivirkninger efter 1 år, efter 2 år, efter 3 år osv. Så lige præcis det der med, hvor forsigtige skal vi være i den her situation, hvor man gerne vil have lokomotivet, der smitter i Danmark, til at køre lidt langsommere ved at få vaccineret, det er i det her tilfælde 400.000 børn, det handler om. Hvad skal de her fordele og ulemper, det her forsigtighedsprincip, hvor meget skal der trykkes på bremsen? Ikke? Så det er faktisk en anden situation, når det handler om børnene. Og normalt vil vi vælge et forsigtighedsprincip i sådan en situation. Hvad er det vigtigste, vi mangler stadig at få afklaret, som du ser? Ja, vi hører jo, at sundhedsmyndighederne her ikke er helt upfront på, hvilke erfaringer har man i USA og i Israel. Og det de erfaringer med tusindvis af børn, der er vaccineret igennem flere måneder i Israel og USA, de erfaringer er vi altså nok også nødt til at få på banen for, at danske forældre er trygge ved at tage beslutningen. Og ved vi noget om, hvor lang tid vi kan forvente, før der kommer noget data på det? Altså, hvor lang tid ventede vi i forhold til de 12-15-årige for eksempel? Nej, altså, jeg tror fra USA i hvert fald, der er tingene på vej. Så det tror jeg ikke varer ret lang tid. Så der kommer masser af nye data nu her. Så det der med, at ja, vaccinen tilbydes allerede for lørdag, og hvis nogen forældre er fuldstændig sikre, det synes jeg er en god idé, jeg er tryg ved det her, det vil der være mange forældre, der er, jamen så er det fint at gå i gang. Det der med, at man trækker voksenvacciner op og tager en tredjedel dosis derfra, det vil jeg være helt tryg ved. Det er jeg ikke bange for, kan man sige. Men hvis der er nogen forældre, der tænker, nej, mit barn, mine børn, det vigtigste i mit liv, et ekstremt forsigtighedsprincip har myndighederne normalt, og jeg har det mildest talt også over for mit eget barn, så jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der siger, jeg skal have lidt mere viden de næste 10, 12, 14 dage, inden jeg tager min beslutning. Ja, og inden vi forlader studiet her og siger farvel til seerne derhjemme, Peter, så vil jeg også gerne lige have noget med i forhold til den her nye virusvariant, som der jo altså er fundet i Afrika, og i hvert fald et af de sydafrikanske lande, og så altså også i Belgien nu. Ja. Skal vi være bekymret over, at man nu finder en ny virusvariant af den her art? Nej, og vi har selv talt med Serum Instituttet i dag. Nu sagde Thyre Gro Kraus, hun sagde det ikke nu her, men der er ingen panik på. Og det er der ikke, fordi ja, overfladen, spike-proteinerne har flere mutationer, og det betyder, at vaccinerne, som vi kender dem, måske har svært ved at genkende lige præcis den her mutation. Men alt tyder på, at de vacciner, vi har i dag, i stadigvæk har en eller anden form for indflydelse. Det kan godt være, at den smitter mere, men med stor sandsynlighed vil vi se, at risikoen for at blive alvorligt syg og blive indlagt, hvis man er vaccineret, også i en vis udstrækning gælder over for den her. Og så skal vi huske, der står medicinalfirmaer på vej i kulissen, der kan tjene hundredvis af milliarder ved at have en ny coronavaccine klar mod den her variant.
Og det går de allerede i gang med nu her at lave vaccinen mod den her variant, så den kommer garanteret også på et tidspunkt. Det blev de sidste ord derhjemme på vegne af Peter og jeg, så hermed tak. Jeg lover, at vi har meget mere omkring det her på vores hjemmeside, og selvfølgelig også i TV-aviserne i aften og i radioaviserne. Tak for nu.